Hej og velkommen til Technical Vlogs. Det her er den første vlog siden Englandsturen. I dag der vil jeg sådan fremvise mit setup lidt. Jeg vil rydde lidt op, jeg vil over nogle ledninger. Og det er sådan set det. Senere på ugen så kommer der nok en video angående et nyt Gigabyte bundkort jeg får hjem til AM3 socket. Jeg ved godt der er ikke så mange der laver video angående AM3 plus socket længere, men det er jo AMD, det er stadig på markedet. Jeg kører med det i min personlige maskine, så ja. Nyd videoen, det bliver måske en timelapse. Stopper den måske lige for at forklare hvad det er jeg gør. Det er det som en personlig stationer. Det er et andet ZXT S340 case, som har en AMD FX 6350 i sig. Sidder med 16 GB RAM, en Gigabyte 970 G1 Gaming, en Crucial SSD, 2 1 TB harddiske, en OC Z Firestrike strømforsyning, hvis jeg husker, den er gammel nu, jeg har haft den et godt stykke tid. Mine 3 skærme, jeg skal lige pakke lidt væk her, så jeg kan få dem alle sammen med. Mit tastatur, som er Black Widow Ultimate, eller Black Widow 2014, tog lige fejl. Derfor er der Chroma. Min telefon, som er en Samsung Galaxy S6. Min musemod, som er en hammerende lang Goliath Extended. Min Xbox controller, mit Logitech anlæg, som lyder sindssygt godt og har fantastisk bass. Det er lidt en notespad, bare fordi en gang man skal skrive noten ned. Min monitorstand, som er Nerdblocks. Fantastisk kasse. Alle begynder at bestille den simpelthen. Mit spøgelse. Min mikrofon, jeg bruger til, ja, når jeg gamer, eller bare optager lidt, eller bare sidder og bare keder mig, som er en Razer Siren. Mit headset, jeg bruger til monitor, som er SMS Street. Og det er simpelthen det. Det er så mit setup, og der er også en lille video med timelapse.